Det var et europæisk lastbil, der stod i den tid, var det andet. Det var sådan en højere på den vej. Der bremse lidt for sent, og skulle jeg måske bare bremse videre ned i stedet, så kom til på at bremse forover. Så det er fint. Hold øje med stedet, hold øje med stedet. Er det bare en F? Så han modkørende rammervalget, hvad fik han der ikke om at tage det? Jo, jeg tror, det er tre ting. Han sagde, det er sikkert to af lysvar, men kunne forklare det. Ja, det var bare føler bare, hvad det er for noget med. Hvad er det, har bare fødsel, og kunne bare ikke nogen, fordi han ikke kan lave noget på vejen. Vi kører altså, jeg skal ikke blive kørt, men jeg spørger, han kører på hovedet. Det kunne godt, men det giver ikke kørt. Men det der med, at mange spor fejl, det også. Så laver du plus, hvis du giver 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 plus, hv